Nu er der striber på programmet. 20-årige Hans Christian Vang har altid haft en passion for tegneserier. Siden han forlod skolen efter 10. klasse, så har hans dagsorden simpelthen været tegneserier. Dage og rigtig mange nætter er brugt på at udvikle nye tegneseriefigurer. Alt fra halvklodsede superhelte til vampyrjægere i Københavns undergrund. Og nu spenderer han så alle sine sparepenge på at udgive tegneserier. Den første tegneserie, han udgav, var om en superand. Den blev trykt i ca. 200 eksemplarer og omdelt af ham selv til diverse tegneserieforretninger. Hans Christian Vang bor godt nok hjemme hos sin far på Nørrebro i København, og det er her i hans hoved, at idéerne til nye tegneserier popper op. Men fra Nørrebro spreder han sig vidt. Og det her, det er så et testbillede, vi lavede til Tribune Entertainment, da jeg skulle prøve at få en licens til at lave Andromeda-tegneserie. Det er en tv-serie meget lig Star Trek. Og det her, det er så en, jeg har købt rettighederne til at udgive herhjemme. Men den bliver ikke udgivet foreløbig, fordi den er i farver, og det har jeg ikke lige råd til i øjeblikket. Hans helte og historier bliver tegnet af en tegner i Argentina, en fyr han har mødt over internettet. Og han arbejder overalt i verden på at anskaffe sig licenser, det vil sige rettigheder. Dels til at udgive amerikanske serier på dansk, dels til at lave tegneseriehæfter ud af tv-serier, og så ikke mindst retten til at udgive egne, nyopfundne versioner af gamle helte. Hans Christian Vang har blandt andet fået licens til at udgive sådan en ny version af Zorro. Den udgives næste år i USA. Lige nu er det Danmark, det gælder med tegneserien Duksedrengen, udsprunget af en dansk tv-serie, tegnet af førnævnte argentiner, men finansieret og udviklet af den 20-årige Hans Christian Vang. Velkommen Hans Christian Vang, tak skal du have. eller HC, som vi kalder dig. Det er fint. Du er rent faktisk forlagsdirektør nu, ja, fordi du har en tegneserie på vej. Ja. Du skal udgive den. Hvorfor vil du det? Det ved jeg ikke, det er bare vildt, siden jeg var 5 år gammel. Det var tidligt. Min far han kom hjem med 2 poser fyldt med Superman og Batman-blade. Og lige siden den dag, der har min skæbne været forsejlet. Det skulle være tegneserier. Men så er der mange drenge og piger, tror jeg, der har det, som sidder så og tegner små figurer. Men det er jo ikke det, du gør. Nej, det var det, jeg ville, imens jeg voksede op. Men efter jeg gik ud af skolen, fandt jeg ud af, at det var sjovere at skrive historierne og finde på figurerne i stedet for. Så derfor så begyndte jeg at udvikle nye figurer og universer til de her figurer og medspillere osv. Og skrive manuskripter til tegneserierne. Og finde andre til at tegne de her historier, så det kunne se ordentligt ud. Hvordan gør du det? Hvordan får du ideen til sådan en ny figur? Hvad inspirerer dig? Det kan være et stykke musik, et ord. Det kan være en lyd, en lugt, en halv tanke. Det kan være hvad som helst. Den, som du nu er på vej, Duksedrengen. Ja. Hvad handler den om? Duksedrengen, alias Arno Olsen, er en lille overset dreng, der går i en ganske almindelig 7. klasse på en ganske almindelig skole, og en dag bliver han træt af alt løgn og svig i verden, og beslutter sig for at blive superhelt. Hvorefter han så går ned i skolelaboratoriet og kreerer et uheld i laboratoriet, sådan så han får superkræfter. Den er baseret på en dansk tv-serie, der kørte i 1989 på en konkurrerende kanal. Jeg gætter på Danmark. Ja. Som jeg kontaktede skaberen af, og nu er jeg så i gang med nummer 1 her til den 20. december udkommer den. Men den her Duksedreng, hvorfor er han en god historie? Er der noget der selv i ham? Ja, det kan man sige sådan, altså en nørd i klassen, der godt vil noget mere, ikke? Men ellers så er det bare, jeg så serien, da jeg var lille. Jeg var 8 år, da den kørte i fjernsynet. Og den har ikke rigtig forladt mit sind siden. Den har været sådan, det er sådan, der er ikke rigtig noget magen til på dansk, vel? Så den har hængt ved. Så fandt jeg en gammel kopi på et videobånd, og så blev min interesse virkelig opildnet igen. Men H.C., det er noget, du gør. Du kan godt lide det der med at bygge videre på ting, for du har også købt rettigheden til alle de gamle Zorro-tegninger. Dem kan vi også lægge op på skærmen her om lidt. Altså, vi har et gamle Zorro. Du har lavet en moderne Zorro også. Ja. Hvorfor det? Fordi jeg synes, at jeg elsker de klassiske figurer, Fantomet og så videre. Men jeg synes, det er kedeligt at læse de historier, der bliver lavet. Jeg synes, figurerne og deres koncepter er fantastiske og fede og alt muligt, ikke? Men de er kedelige, de historier, der bliver skrevet. Et Fantometblad for eksempel, den handler ikke om action, den handler om en 20-knægt i en tid med Shakespeare eller sådan noget lignende. Ikke? Det er jo ikke særlig spændende at læse. Så jeg har fået rettighederne til Zorro, som jeg har videreudviklet lidt ved at placere ham ud i fremtiden.
give ham et nyt kostume på og gøre serien mere actionorienteret. Det lyder sådan, hvis jeg nu må sige det, sådan en anelse vildt. Måske er du lidt krøllet eller kringlet inde i hjernen? Ja, ellers skulle jeg ikke lave det, jeg laver. Men det er enormt kedeligt at sidde og læse de der klassiske. Og jeg er sikker på, at børn og unge mennesker som mig selv, de gider ikke det. De vil have mere i dag. Ja. De vil have nogle vildere historier. Det skal være lidt mere originalt, måske lidt anderledes, bare drejet på en anden måde, så det får en anden interesse. Du tror virkelig på, at du har fundet ud af, hvad der skal til? For det kan jeg mærke på, når du fortæller det, men hvordan får du råd? Jeg har et sommerarbejde i Tivoli, og der sparer jeg mine penge op. Men altså, udgiverbranchen, det er jo sådan en med store, stærke, pengestærke spillere på banen. Jo, men den danske undergrund er fyldt med små forlag. Der er et andet forlag, der hedder Fahrenheit for eksempel. Det har Danmarks største andel i tegneseriemarkedet. Og det er også en enkelt mand, der sidder op for det. Når du ser 10 år frem, sidder du så stadigvæk med dine tegneserier og udgiver? Ja. Hvorfor det? Jeg kan ikke andet. Det ligger i mit blod. Det ligger i dit blod. Er der plads til andet overhovedet i dit liv? Nej. Ikke rigtigt? Jeg vil gerne fortælle historier. Og det er det medium, jeg har valgt at gøre det igen. Men du er kun 20 år. Hvordan tør du i virkeligheden? Jamen, hvorfor ikke? Hvis man ikke prøver, så kommer man ingen vej. Så det handler om at jagte drømmen? Ja. Held og lykke med det, når nu Duksedrengen kommer her den 20. Tak fordi du kom. Tja, hvis jeg var en tegneseriefigur, så ville jeg nok være Fedtmule. For jeg tror ikke, han tænker så meget over tingene. Han gør bare, hvad han har lyst til. Det synes jeg er fedt med. Hvis jeg var en tegneseriefigur, så skulle det nok være den lille havfru. Jeg har altid været vildt fascineret af hende. Jeg synes, det er en vildt god tegnefilm, så det skulle det nok være.